Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. Er det for sent at starte en webshop op i 2021? Det vil jeg kigge lidt ind i dagens udsendelse. Jeg har taget en masse spændende og dugfrisk statistik med fra både Danmarks Statistik og også Dansk Erhverv. Og der er faktisk rigtig mange ting her, som peger i én retning og kun i én retning. Og jeg glæder mig rigtig meget til at dele de her tal med dig og få lavet lidt fif og tips og tricks til, hvis du mener, at du skal starte webhandel i 2021. Hvad er det, du skal gøre helt konkret? Lad os straks. Kom i gang! Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Hej, rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Jakob Blæsbjerg. Er du ny her på kanalen, og kunne du godt tænke dig at få lidt flere business og marketing hacks til, hvordan du driver din webshop frem, så klik meget gerne på abonner hernede under. Se. I dag, der vil jeg gerne dele en hel masse viden med dig omkring det, der er sket i 2020, og det, der er sket specielt her slutningen af år 2020, og hvad det faktisk betyder for webhandel i Danmark, og om hvorvidt det er for sent for dig at starte en webshop op. Og jeg har taget en masse tal med, og dem vil vi dykke ned i lige om lidt, så vi lige får lidt mere, kan man sige, konkret ting på banen, som rent faktisk kan fortælle os, kan det betale sig, kan det ikke betale sig, er der nogle huller i markedet umiddelbart, bare alene ud for de her tal, hvad er det for områder, der er i vækst, er der plads til mig og min forretning også i det her marked, og det kigger vi på lige om lidt. Til sidst i udsendelsen, der vil give dig helt vildt godt værktøj til, hvordan du kan komme i gang med at drive din egen online handel. Vi vil ikke kigge så meget på valg af systemer, hvilken webshop du skal vælge, alle de her tekniske ting. Vi vil kigge på dig som person, og finde ud af, hvad der skal til, for at du kan komme i gang. Jeg giver dig helt konkret værktøj til at finde ud af, hvor du eventuelt har nogle huller henne, så du ligesom kan få dem her fyldt ud, og så rent faktisk komme i gang med et online eventyr. Lad os prøve at kigge lidt på tallene. Se de lyser af det, der er sket her sidst i december. Du ved selvfølgelig ikke, hvornår du sidder og ser den her udsendelse her. Men ganske for nyligt, så er Danmark jo blevet lukket ned igen, og det er jo ekstremt ubehageligt. Og det, man kan sige, de tal, jeg har med her, har jo ikke noget at gøre med den nedlukning, der lige er kommet. Det vil måske endda bare puste til gløderne, eller hælde benzin på bålet, om man så kan sige. Det, som jeg deler med dig her, jeg skal nok sørge for, at der ligger nogle links ned under. Der er blandt andet en rapport her fra Danmarks Statistik, som udkom her den 17. september 2020, og den er udgivet kl. 8 om morgenen. De er ret præcis. Danmarks Statistik er kendt for at være præcis. Der er ikke så meget pjat i det. Det, som der er overskriften på den rapport her, det, som der fangede min opmærksomhed, der begyndte at dykke ned i tallene her, det er, at pandemien har sat skub i ældres nethandel. Og det giver jo et eller andet sted sig selv. Man er jo nærmest tvunget til at handle online, hvis man er i risikogruppen for corona, jamen, så er der kun én vej, det er at handle online. Og hvad er det så, der præcist er sket? Jamen, kigger vi på de her tal, så kan man sige, at rekordmange danskere hiver varer ned fra de virtuelle hylder i danske og udenlandske webshops. Og det betyder jo, at det er voldsomt, det der sker. 79% af alle danskere mellem 16 og 74 år har handlet på nettet inden for de sidste 3 måneder, og det her er altså fra september og bagud, så det er ret voldsomme tal. Det, der også er lidt vildt, det er jo, hvad er det så, de har købt, de her mennesker? Og det kan jo godt give en idé om at sige, er der et marked, som jeg skal bevæge mig ud i? Og de har faktisk lavet en rigtig, rigtig fin statistik her på omsætningen af det, og jeg vil lige prøve her at vise dig det, og lige kort gå den igennem. Jamen, hvad er det, de har købt af fysiske varer? Jamen, de har jo købt, eller hvad er det, de har købt af varer? Fysiske varer, der har 77% af dem mindst købt én vare inden for de sidste 3 måneder online, og det betyder egentlig, at det faktisk stort set alle, der køber noget, er ved at handle online nu om dagen. Sko og tøj står for 51%. Restauranter og fastfood, det er nok mest fastfood takeaway, der her er indregnet 40%. Hus og have 30%, og så går det stille og roligt dernede. Men det, man kan konstatere, det er, at hvis du sidder og har en, for eksempel en tøjbutik, og en fysisk detailbutik, og du godt kan se, at jeg bliver nok nødt til at gøre et eller andet ved det her, er det så, er der overhovedet plads til mig? Ja, det er der. 77% har købt en fysisk vare, 51% har givet udtryk for, at de har købt tøj eller sko. De handler jo ikke alle sammen på Zalando og Boozt og Hintz og Maurits. Sådan er det jo heldigvis ikke. Kigger vi så ellers ned over tallene her, så er det jo ikke fordi, at befolkningen på nogen måde har gjort mindre, end de plejer at gøre. Og for at sætte det lidt i relief, hvordan har det set ud
sådan hen over årene. Og der er en udvikling her, som jo kun går én vej, og den peger jo tydeligt på, at 79% af 2020 er dem, som der har handlet for de sidste 3 måneder online en eller anden vare, og det er bare steget. Kigger vi bare tilbage til, ja, for de 2006, som den går tilbage, så er det 31%. Det vil sige, at det er mere end fordobling. Det skulle også gerne være på 14 år. Men det der i det, det er en stigende tendens. I en stigende tendens i et voksende marked, der er også plads til dig og din webshop, og det er jeg slet ikke bange for overhovedet. Så jeg vil sige, jamen, hvordan ser det så ud med den her aldersfordeling? For nu snakker jeg jo lidt om, at det her med, at hvor mange har så reelt handlet inden for de seneste 3 måneder. Nu snakker vi sådan lidt den ældre generation her. Det var ligesom oplægget fra Dansk Statistik. Og det, man kan ende ud i og konstatere, det er, som det står her, ganske rigtigt, at det er der, at der har været den største vækst. Det er gået fra 45% til 53% og rent faktisk købt noget inden for de sidste 3 måneder på nettet i aldersgruppen 70-74. Generelt er der ellers en stigende tendens over hele linjen. Man kan sige, at det undrer ikke ret meget, at man siger, de her 35-44-årige med børn, mega travlt med alt muligt, jamen det har ikke ændret sig ret meget. Dog er der kommet vækst i 35-39 år, men jeg tænker ikke, at det er et spørgsmål om, hvordan folk lige har svaret, hvornår den her rapport måske lige blevet kørt igennem. Men der er helt sikkert en voksende tendens i markedet for det her. Og hvad er det så, som Dansk Erhverv ligesom byder ind med her? Og det vil jeg lige prøve at vise dig her. Jeg skal nok lægge et link til website her også, men jeg synes lige, at jeg vil gennemgå det, sådan at vi lige får en snak om det her. Så lad os prøve at kigge ind i statistikken her fra Dansk Erhverv. De kom jo med en artikel her den 15. december, så den er faktisk helt frisk, hvor den her video bliver optaget. Og det er de vigtigste tal, og man kan se, hvordan det er foregået, den begyndte julehandel, og de her ting, de ligesom er løbet af stablen. Man kan konstatere, at der er en generel vækst i det her online, og det ser ud som om, at dagligvarerne har bidt sig fast. Elektronik og hvidevarer har også haft en stærk måned. Det ser ud til selvfølgelig, at rejser er faldet. Det er jo, hvad det er. Men det, jeg synes, der er interessant, det er jo sådan set også denne her oversigt her. Oversigten her, den fortæller os jo med al ønskelig tydelighed, hvad det er, der er ved at ske derude. Og det er jo, at der er bare generelt en meget stor andel, som begynder at flytte online. Og det er jo bare, underbygger jo bare, jamen der er plads til dig også. Kigger vi ellers længere ned over statistikkerne her, så synes jeg faktisk, at der kommer en her ned i bunden, som er ret interessant, fordi de peger lidt ud i fremtiden og siger her, at analysen viser også, at selvom forbrugerne har handlet rekord meget på nettet i denne tid, forventer de ikke at skrue ned, tværtimod mere end hver fjerde, 27% forventer at handle mere, 2% skrue markant op, mens 5% blot regner med at handle mindre på nettet. Og denne her statistik her, som de her kommer med, er jo sådan set, kan man sige, taget, temperaturen her er taget før den her endnu en nedlukning af Danmark i forbindelse med corona. Så jeg tror, at vi er ved at se det, der hedder et paradigmeskift. Folk begynder altså ganske enkelt at handle mere online. Og jeg er ret sikker på, at når vi nok kommer over på den anden side, også på den anden side af corona, og det kommer vi jo på et tidspunkt, så vil nethandlen være vokset markant. Og hvis du ikke kommer med nu, hvor du virkelig har en mulighed for at få hurtig omsætning ind i din webshop, så risikerer du altså at stå tilbage på perronen, og toget er bare kørt. Det behøver jo ikke være svært for dig at komme i gang med nethandel. Og det er her, jeg lige vil prøve at kaste et par tips afsted til dig, som måske ikke har prøvet at lave en webshop endnu, og som er meget novice på det her. Hvad er det, der skal til, for at du kan starte en webshop? Og det kan godt være, at det virker som lidt en uoverskuelig opgave, men jeg vil gerne lige give dig en lille model her på iPad'en, så du lige har en chance for at komme i gang med de her ting, som ikke er teknisk, men som mere forklarer, hvad er det i virkeligheden, der skal til, for at du kan starte det her op. Nu skal vi lige have delt skærmen her, så du også har en chance for at se, hvad der foregår. Den model, som jeg gerne vil vise for dig her, er en model, du sikkert allerede kender. SWOT, altså en SWOT-analyse. Strong Weak, Opportunities and Threats. På dansk, stærke og svage sider, muligheder og trusler. Og nu er det jo ikke sådan, at vi skal sidde og lave en SWOT-analyse for din virksomhed, for det er ikke det, det handler om. Jeg tror, at hvis du sidder og overvejer at starte en webshop, at det i virkeligheden handler mere om dine kompetencer, end det handler om, hvad der foregår ude i markedet. For markedet, det er der.
Vi står for en eksplosion af nethandel, som er vokset voldsomt i år, og det vil vokse endnu mere næste år. Det er jeg slet ikke i tvivl om, slet ikke. Det skub, det har fået. Masser af folk har handlet på nettet for første gang. De har opdaget, at varerne kommer fint, det bliver leveret til dem derhjemme, eller de kan hente det hen i pakkeboksen, eller hvor de nu henter deres pakker. Og det har kørt uden problemer. Det har skubbet nye tendenser i gang, og paradigmeskiftet, det er kommet. Folk, de handler online. Ældre mennesker er også på vej på online-delen, og de ældre mennesker, som er der i dag, de har også været med. For mange vedkommende, sådan er internettet ved at have eksisteret i små 20-25 år, så man er jo godt klar over, at de virker, og tingene fungerer. Så der er ikke rigtig noget mere at komme efter. Det handler altså om at komme online. Det, som jeg anbefaler, du vil gøre, det er, at du går ind og kigger på dine stærke sider. Og hvad kan det være? Jamen, en ting, det er din faglighed. Hvad er det, du er god til? Hvad er det for noget, som der interesserer dig? Og hvad er det for noget, som du driver forretning i dag eventuelt? Hvis du sidder og har en detailbutik allerede i dag, eller sidder i detailledet i dag allerede, og har noget fysisk forretning, de varer, du har på hylderne, det er noget, du ved noget om, det er noget, du er ekspert i, det er noget, du er vant til at rådgive, og det er altså en af de styrker, du har, uden tvivl, og du kan sikkert godt finde på flere, men det er jo bare én ting. Så kan det være, at du har nogle weak spots, du har for eksempel aldrig nethandlet. Det vil sige, at du aldrig nogensinde drevet noget på nettet. Og jeg vil ikke komme ind i en hel masse omkring webshopvalg og sådan noget her, men det kunne være, at du skal prøve at gå ud og kigge på nogle af de systemer, der findes i forvejen. Sådan lidt nævnt i Flink, Dandomain, Idealshop, Scannet har nogle løsninger, Shopify, der er masser af løsninger. Jeg skal nok lige smide et link hernede under, hvis du er interesseret i at gå lidt ind i den der mulighed for lige at kigge ind i, hvad for nogle systemer, der skal passe til dit temperament. Men det er altså noget med nethandel. Det kan være, at du ikke er så god til det. Det kan være, at du ikke er så god til online markedsføring og så videre. Og der er sikkert flere ting. Fred være med det. Godt. Hvad har du så af muligheder? Jamen, din mulighed, det er jo at flytte din butik online. Jamen, det er jo ikke svært for dig. Hvis du har en detailbutik i forvejen, glimrende, så har du allerede et lager. Glimrende. Du har en mulighed for at tage livebilleder. Glimrende. Du har mulighed for, at når corona slipper sit tag igen, at når folk kommer ind i din butik, at du der kan tegne dem op til et nyhedsbrev, du kan få en tilladelse til at sende en sms. Du kan begynde at koble din detailbutik sammen med din online forretning. Og dem, der gør det, og der gør det nu, altså lige snart corona ligesom har sluppet taget, nu den her video her, det er jo lige søndag, og der er alting bliver lukket ned nu her. Men lige så snart taget, det bliver sluppet lidt, og corona ligesom virer af, og man får lov til at gå i butikkerne igen, så skal du begynde at samle folks e-mailadresser og telefonnummer ind. En mulighed, som ingen andre har. Hvis du sidder ikke og har en detailbutik, du gerne vil starte det her op alligevel, jamen så er der ikke så meget der. Jamen der er jo stadigvæk nogle muligheder i markedet. En af de muligheder, som du også har, det er jo, at der er vækst. Og jeg er sikker på, at 2021 kommer til at blive dobbelt meget vækst. Så det er altså bare med at komme i gang. Hvad findes der så trusler derude? Jamen det kan være noget, du kender i specifikt i forhold til din faglighed og hvad det er for en butik, du gerne vil starte. Men noget af det, der selvfølgelig kan være en trussel her, det er, at Amazon kommer rendende. Og det kan da godt være, at de også kommer til Danmark i 2021. Jeg er ret sikker på, hvis de ikke kommer det i 2021, så tror jeg slet ikke, de kommer. Så gider de ikke. Så Danmark for lille et land, og målgruppen for smal. Det er både en trussel og en mulighed. Men prøv at gøre det her. Prøv at kigge på dig selv og sige, men okay, specielt de her op, dine stærke og svage sider. Lad være med at kigge på din virksomhed. Lad være med at lave regnskabsanalyse og alle de der ting. Glem det. Hvad er det, du kan? Og så find nogen, du kan team op med, som kan fylde dine huller ud. Det er det hele, det handler om. Jeg tror lige, vi afbryder optagelsen her. Det jo handler om, når nu du skal i gang med det her online-eventyr, det er jo, at du skal have skabt dig et hold af mennesker omkring dig, som kan hjælpe dig. Gå ud og spørg dit netværk. Jeg har altid spurgt i mit netværk, hvis jeg står og tænker, at der er nogle ting, jeg ikke lige selv kan løse her. Der er som regel altid en eller anden nørd inden for det område, man skal i gang med, som man kender, og som sikkert gerne vil hjælpe dig, i hvert fald på vej eller pege dig i en retning, og ligesom supportere din øvelse en lille smule, så du kommer i luften med de her ting. Det er simpelthen vejen frem. Markedet er der. Det er vækst, og det er vækst på alle parametre. Der er ikke så meget at komme efter, hvis vi kigger online. Du kan nu sætte dig ned og sige, hvad er det for nogle stærke og svage sider, jeg har? Hvad er det for nogle muligheder og trusler, der ligger lige nu ude i markedet? Kig på dem alle sammen, vær realistisk omkring det. Skab et team omkring dig, hvor man ligesom kan sige, her der kan vi virkelig gøre en forskel for det her at virkelig komme i luften. Og det allerbedste råd, jeg kan give dig, og det er det virkelig, det allerbedste råd, jeg kan give dig, det er at komme i gang nu.
Det er altså ved at være tiden. Jeg tror, vi kommer til at se en vækst i onlinehandel, som vi ikke har set nogensinde før. Det kommer til at springe fuldstændig i luft. Og så kan du sidde og tænke, ja, men der er jo allerede masser af mennesker derude, der handler, og jeg kan ikke nå at lave en webshop, og der er mange ting. Jo, du kan. Hvis du går til den, så kan du virkelig komme til at lave noget nu, som du ikke får mulighed for at kunne gøre igen om mange, mange år. Det, der er den grimme side af corona, det er, at vi ser butikker lukke. Det er der ikke så meget at gøre ved, men det overlader også nogle muligheder til dem, der er friske og som griber initiativet, og som begynder at skabe det her onlinehandel i deres niche, for der bliver brug for nicheshoppen også online. Hvordan man så driver webshoppen, det kan vi snakke om en god anden gang. Jeg håber lidt, du kunne bruge dagens fif her til noget. Lad nu være med at helt at gemme sig væk, hvis der er, du allerede har en detailbutik, og det ser forfærdeligt ud. Det kommer til at knibe lidt med at få det til at løbe rundt færre. Det er en tung tid, det er med på. Hvis du ikke har en detailhandel, du vil i gang med en webshop, ind i kampen, kom i gang nu og få startet det op, så du er klar i 2021 med din webshop. Nu kommer der en god lang juleferie her, og så er det egentlig bare at knalde til den og komme i gang med den her webshop. Hvis du gerne vil have lidt råd og vejledning og lidt flere tips og tricks her fra kanalen til, hvordan man kan drive en webshop frem, så er du meget, meget velkommen til lige at give videoen her et like, måske lige tryk på abonner, og måske også en gang tryk på klokken, så vil du nemlig få en besked næste gang, der er en udsendelse her fra kanalen. Tilbage er der bare at sige, at jeg ønsker dig en helt fantastisk dag, og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi ses igen i fremtiden. Ha' det godt så længe. Kom i gang med din webshop, hvis du har lyst til det. Giv det et go. Giv den gas. Jeg skal nok smide et par links hernede under, til hvordan du hurtigt og enkelt kan få startet en webshop op. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi ses igen. Ha' det godt så længe. Hej.